Yes. Så er der tomatsum. Det er lynhurtigt, det varmer op. Tænk, det er nok hurtigt at skrue ned på 0. Fordi alt er varmt. Blusset er varmt, og gryden er varmt. Pastaskruen er varmt. Så er der lige lavet sådan ekstra airline sin video. Så er der sådan noget hurtigt på det ud. Med gryden. Så der er kun 4 dl tomatsuppe. Og sådan en halv pose pasta. Det der Heinz, det koster 15 kroner i Netto. Super godt, der smager sådan en creme, så det er super godt, men der er 15 kroner er jo ikke billigt jo. Og den koster 23 kroner, man kan få. Og det er så 11,5 eller sådan noget. På 11,5 kan man få 400 gram chili con carne, så helt oven på ris. Det er meget fint, fint til prisen. Noget så meget passer ikke rigtigt til det her, men jeg gør det alligevel. Man kan drysse timian på. Så kan vi ikke åbne. Det skulle jeg have gjort, mens jeg lavede det, glemte jeg. Det skulle man have gjort, mens jeg lavede det. Så kan jeg så også lige vende mig. Lad os komme ind og spise. Så lad os lige tøj. Ej, så fantastisk. Det koster 15 kroner sådan en tomat. Er det ikke de der? Jeg tror min gamle mor har fået dem til 5 kroner stykket eller sådan. Så det nåede at komme nærmest et år siden. Der er så 15 kroner og så 4 kroner pastaskruer, så det er så 19 kroner. Så er der ikke lige pludselig så super billigt, så der er billigere at lave chili con carne med ris. Og så et par kroner billigere, så man er så varm mad under 20 kroner, så er ikke billigt jo. Ej, det er jo billigt, så den koster 23. Det er så 11,5 for en halv. Og så en stor portion ris. 2 kroner eller sådan. 3 kroner ris. Og det er jo stadig, om det er så 16 kroner eller 19, det er jo stadig billig mad jo. Men en rulle kødboller i ris og karry koster 42 kroner nu. Hjemme. Og der er sådan nogle gode pizza. Netto har sådan nogle friske pizza til 35 der. Så ser sådan noget Heinz tomatsuppe til 10'er. Skal der i hvert fald have 10 dåser på et tidspunkt. Det tager mig lang tid. Der er meget mad her. Det tager mig lang tid at spise.
Så jeg har så fået lavet det, og jeg gerne vil i dag. Kom i bad og pipperbære og køb løbsteg og vaske tøj og sådan. Jeg vil spise det her, så vil jeg hoppe i seng igen.